Velkommen til præsentationen af udfordringens juleavis nummer 2, og det er for ugerne 51 og 52. Ja, og vi har jo en vældig flot forside her på 52, men faktisk er det jo sådan, at det kun er de yderste 4 sider, der er nye i den her uge. Indeni, der har vi det oprindelige julenummer. Ja, og det skyldes, at det er jo sådan en stor succes. Ja, det var det faktisk. Må vi jo indrømme. Det må vi sige, altså, vi vælter jo i succes. Vi trykkede 30.000 af den første uges avis der, og så blev der ved med at komme bestillinger, så vi besluttede at trykke et ekstra oplag. Ja, så nogle folk, de venter og ser, om avisen er god, og så finder de ud af, at de vil bestille nogle flere, og det er jo dejligt. Altså. Ja. Ja. Det gør vi gerne. Og det, vi har nyheder den her gang, der har du lidt på side 2. Ja, det er sådan, vi har lavet et omslag på 4 sider, som vi så har pakket den mere eller mindre den oprindelige juleavis ind i. Ja. Så på side 2, som så er en helt ny side, der har vi så nogle navne og nyheder. Blandt andet om en efterskolelærer fra Mariager, som bliver bypræst i Odense. Og så 3 politikere. Hun hedder Vibeke Frandsen. Hun hedder Vibeke Frandsen, ja. Der er sikkert nogle af lytterne. Seerne, der kender hende. Ja. Så har vi også 3 politikere, som er kirkeordfører for hver sit parti. Og de har snakket om nogle spændende emner i det her radioprogram, som hedder Religionsrapport. Ja. Ja. Så det er Daniel Toft, som er socialdemokrat, og så er det Mette Bock fra Liberal Alliance og Christian Langballe fra Dansk Folkeparti. Ja. De har snakket om den her sag med en præst, som fortalte, hun tror på reinkarnation. Ja. Og er der religionsfrihed i folkekirken og sådan nogle ting? Og det er de sådan set enige om. Nej, der er ikke frihed. Det er der bare ikke plads til. Nej, altså, det er de enige om. Enten er man med, eller så er man ikke med. Ja, og det er simpelthen i den grad i modstrid med kirkens grundlag. Så det kan vi ikke gå ind for, siger de. Så har de så også snakket om blandt andet Esben Lunde Larsens CV. Ja. Der har været en sag om, at han ikke var særlig åben omkring, at han har læst på Dansk Bibelinstitut og Missionshøjskolen i Stavanger. Ja. Og det siger de så lidt om, og der snakker de så også lidt om, at der er jo sådan set tale om religionsforskrækkelse, siger Langballe så. Ja. Ja. Fordi at man er bange, altså man kan ikke stå frem og sige, at man er en bibeltro teolog, eller hvad tænker du? Ja, det er jo noget af det, altså, og det er så odiøst, altså det er... Ja. Det er institutioner, som man sætter i forbindelse med luthersk mission og indermission, og så er det suspekt. Ja. Men man kan måske også sige, at han har selv lagt lidt op til det, netop ved at skjule det lidt, eller være med at fortælle de der ting, i stedet for bare at åbent stå ved det og sige, at det er det, jeg står for. Præcis. Ja. Det er jo politikere. Man kan så sige, at der skal også mange forklaringer til, men sådan er sagen. Ja. Og det er så fint, de tager det op og snakker om det. Ja. Og de bakker ham op, faktisk. Det gør de jo sådan set. Ja. Og ham, Daniel Toft, der, han siger, altså man er gået efter manden i stedet for bolden. Det er jo skønt med sådan en julefred, at politikere fra Socialdemokratiet til Dansk Folkeparti, Liberale Alliance, de alle sammen kan bakke op om en venstremand. Ja, det er jo utroligt. På grund af det kristne fællesskab. Ja, jamen, det er rigtigt. Og det er jo meget positivt, synes jeg. Det er et positivt signal, Ja, godt, og så har vi jo selve juleavisen. Så går vi ind i vores gamle avis, mere eller mindre. Og forsiden var jo malet, den første forside, den var malet af Per Leigaard, den vi ser her, den er malet af Marianne Lodahl. Og det er jo Maria, der kysser Jesus barnet der. Mm-hmm. Meget skøn forside. Ja. Så har vi en side, det her, den vi nu ser bagved os nu, Bodil, det er... din side, din nyhedsside. Hvad kan du fortælle om den? Ja, det handler om pengene fra tv-indsamlingen til flygtninge. Ja. Den kommer nu folk til hjælp i Nord-Irak gennem Mission Øst, som sørger for, at de får noget varme i de kolde telte, der går så op på bjerget. Ja. Så det er jo positivt. Ja. Ja. Der er også en kunstner, som maler et julemaleri, som skal auktioneres til fordel for de samme mennesker. Det er ham, der hedder Auerbach. Ja. Og han har gjort det før, tror det er 8. gang nu her, han gør det her nummer. Ja. Så har vi Stig Grenov, endnu en politiker fra Kristendemokraterne, som er inde på det med forbrugerombudsmanden. Ja. Hun blev bedt om at se på en sag om klovn, den nye klovnfilm, reklameplakater og trailer og sådan nogle ting, som er direkte pornografisk. Ja. Og Grenov siger, at det skal man ikke udsætte børn for. Nej, ja. Og det skal man ikke udsætte nogen for i det offentlige rum. Sådan men hun siger bare, at det skal hun ikke tage sig af. Nej, og det hænger jo godt sammen. Og det er sådan lidt en humoristisk vinkel. Og sådan lidt, hun antyder, at man burde jo have sans for humor.
Ja. Men altså, det er jo trist, at det er... Og sådan en forbrugerombudsmand, hun agerer jo i forhold til, hvad der er sådan politisk korrekt. Ikke? Og det vil sige, at det her det er sådan acceptabelt, hvorimod hvis man markerer sin kristne tro og så videre, det er måske knap så. Jamen, det er rigtigt. Ja. Acceptabelt. Ja. Vi har også politikere igen på den her side inde i avisen, og det er ikke færre end 7 politikere fra de politiske partier, som er gået sammen om og gøre noget for de forfulgte kristne i hele verden. Der er flere, som er enige, hva'? Ja, det er skønt. Det er, og det er igen Daniel Jacobsen fra Toft Jacobsen fra Socialdemokratiet, og så har vi Dækkert fra, du har den der siden, så har vi hende fra Dansk Folkeparti. Mette Hjermind. Mette Hjermind. Ja. Og Mette Bock igen. Bock igen, ja. Ulla Sandbæk fra Alternativet, yes. Christian Juhl fra Enhedslisten, Yildiz Akdogan fra som socialdemokrat, og så Christina Egelund fra Liberale Alliance. Ja. Ja. Så det er et meget bredt spektrum, og det er Daniel Toft, der har samlet dem, og man laver sådan ligesom en kaffeklub, hvor det går ud på at beskytte de forfulgte kristne, og ligesom være lidt mere opmærksom på det i udenrigspolitikken. Ja, fordi, det er jo fantastisk. Ja. Obama faktisk, kunne lære noget. Ja, det kunne han. Ja. Men faktisk er de kristne jo også de mest forfulgte i hele verden. Ja. Og det, vi skal jo have gjort noget ved det. Altså. Så det er meget fint, at der er nogle politikere, der siger, at de vil gøre noget ved det. Lad os se, om de gør det. Men lad os håbe, de gør det. Det er da en god start. Ja, det er en god start. Ja. Og som før nævnt, så har vi vores maler der på forsiden. Og jeg klikker videre. Julenummeret. Vi har tidligere fortalt om julenummeret og... Der er jo mange gode artikler, men endnu en politiker, nemlig Bertel Haarder, vores kirke- og kulturminister, som siger, at danskerne er for utydelige om deres egen tro og deres egen kultur. Og han siger ligefrem, at den her integration med flygtninge og indvandrere, den vil faktisk fungere meget bedre, hvis danskerne var lidt mere kristne. Altså lidt mere bevidste om, at de er kristne. Ifølge Bertel Haarder, så er vi jo stort set alle sammen kristne. Men så være bevidst om det, det mindste. Mm-hmm. Så, jamen, det er ikke helt forkert, det han siger. Det er godt, vi har sådan nogen, som er Bertel Haarder. Mm-hmm. Så har vi jo i julenummeret også en stor artikel om Falk, missionæren der, i Tanzania, der hedder Falk, og hans kone Hanne, og de to, Egon Falk hedder han, og de to, de har jo lavet nogle korstog. Jeg tror, de har 6 korstog om året, og der er massevis af missionsfremstød, vil jeg foretrække at kalde det. Men det er beskrevet af en ung dansker, som er gæst hos dem. En kant med oven i købet, som har besluttet at tage det ned. Ja. Så har vi jo brevkasser også i hver eneste nummer. Det har vi også i julenummeret. Og så har vi et interview med Sue, som er den anden brevkasseredaktør, vores psykolog, og hun fortæller om en meget speciel barndom. Hun var jo hittebarn, blev fundet på gaden nede i Seoul i Korea, og Sydkorea, og så har hun også haft en lidt svær opvækst. Men hun giver gode råd hver uge, og vi har nu udgivet en bog, hvor vi har samlet de bedste af det. Ja, vanden nu er rigtig på skift med Ole Lindskov. Så er der Iben Tranholm, som opfordrer os til at prioritere stilheden i julen. Ja, hun skrev nogle spændende klummer om spændende emner, og har sin egen stærke mening om tingene. Nemlig. Ja. Vi har også en mor for de hjemløse, Inge Nordlind, som har brugt de sidste 30 år af sit liv på at tage sig af de hjemløse, altså folk, der ikke har noget sted at bo. Og hun gør det stadigvæk som 83-årig. Ja, 82 er hun vist kun, men hun ønsker at få en afløser, så lad os håbe, der er nogen, der får kaldt til at gøre det samme arbejde. Det er ikke nemt. Nej. Ja, endnu en spændende artikel om, det handler om ligklædet i Torino. Ja. Det er det klæde, som mange mener, man kan finde beviser for, at Jesus var svøbt i, da han lå i graven. Men Jesus er der ikke mere. Derimod er der et meget specielt aftryk af en mand, som er blevet korsfæstet. Og, og det, som man kan se på det billede, det svarer i den grad til evangeliernes beskrivelse af, hvad der skete. Altså, det er så tydeligt. Jesus sår og så videre. Ja. Jeg vil sige, at det er så tydeligt, når man læser de der beretninger om det. Det er så tydeligt, at det er Jesus, det handler om. Altså, man kan mærke efter tornekronen, efter spydet i siden osv. osv. Men at det er kommet over på klædet, det er helt fantastisk. Der er sket et eller andet overnaturligt, fordi det sker jo ikke normalt.
Så, det er, der er sket nogle ting, som normalt ikke sker med et fotografi, ja. og negativerne på det og sådan nogle ting. Altså, ja. Så, ja. Også med klædet er der sket noget helt specielt, fordi det er ligesom brændt ind i klædet. Ja. Og, så jeg vil sige, hvis man overhovedet tvivler på, at Jesus har levet, eller at han blev korsfæstet, så kan man altså virkelig få syn for savn her. Ja. Der er også aftryk af nogle mønter med Pilatus' portræt er der vel på. Pontius Pilatus, som var ham, der er korsfæstet af Jesus, eller som var guvernør i Jerusalem, da Jesus blev korsfæstet. Ja. Så det er jo helt fantastisk. Det er jo sådan og nogle af de ting, som nu kommer frem, de kan først komme frem i dag, for nu har vi teknikken til det. Ja. Så det vil sige, hvis selvom man har kendt det her ligeklæde i de sidste 2.000 år, så har man jo ikke vidst, hvor meget det er indeholdt af. Hvor meget man kunne lære af det. Ja, nemlig. Det er rigtigt. Meget spændende. Ja. Så har vi også noget om en bokser. Så vi går lige fra den ene specialitet til den anden specialitet. Her en bokser, verdensmester i flere forskellige slags boksning. Vægtklasser. Ja, vægtklasser. Ja, han har været i Israel sammen med sin kone, og de har skrevet om deres oplevelser, og de har sat sig ned og har læst bibeltekster osv. om Jesus gjorde sådan der, hvor de nu var. Så det er meget spændende, det han skrev om på de sociale medier. Og han medier. Har en meget speciel historie også, når man dykker længere ned i det med, hvordan han mødte Gud, og hvordan Gud talte til ham, og ligesom sagde til ham, du er kommet ind på en forkert vej, du skal rette dig op og sådan noget. Så meget spændende. Og så har vi jo noget ungdomsstof, som så vanligt. Der har vi nogle unge mennesker, der fortæller om, hvad julen betyder for dem, blandt andet. Og vi har en bagside, som du har skrevet, om radiserne. Ja, det er nu 50 år siden, at Schultz, som har tegnet radiserne, han fik udgivet den her meget specielle julefilm, hvor den lille Linus med suttekluden, han fortæller juleevangeliet. Ikke? Ja. Allerede for 50 år siden, der var det svært at gøre sådan noget på film. Altså, alle råder det er 50 år siden. Det er 50 år siden i år. Ja. Så, men han gjorde det alligevel, og det blev enormt populært. Ja. Ja. Og nu fejrer man så 50 år med en ny film. En 3D-film. Ja. Ja. Og den kommer frem her i jul. Den kommer første juledag. Ja, når den bliver vist i biograferne, ikke også? Mm-hmm. Ja. Og så opfordrer vi jo på bagsiden af det her nummer til, at man bestiller de sidste juleaviser, vi har. Vi har som sagt udsolgt de første 30.000, og har vi bestilt et nyt oplag. De ligger så, vi har nogle få tusind tilbage, så hvis ikke du har fået fat i juleavisen nu, så er det på høj tid at bestille den. Hvis du har avisen i forvejen, kan du bestille ekstra til at give til dine venner og bekendte. Og hvis ikke du har avisen allerede, så bestil den bare på vores telefonnummer, som er 21 97 11 11. Og der kan du få en måned gratis, og så kan du se, om hvad det er for noget, om det er noget for dig. Og hvis det er det, så kan du jo fortsætte med at have abonnement. Den første måned er gratis. Lige en ting. Vi går over til at udkomme om søndagen. Det er rigtigt, du vil sige noget om? Jo, det vil jeg meget gerne sige noget om. Det er faktisk sådan, at udfordringen normalt jo udkommer torsdag, men nogen får den først fredag. Nu gør vi det fra nytår, fra den 10. januar. Der udkommer vi om søndagen. Og så bliver vi sådan en søndagsavis i stedet for. Og det tror vi er en rigtig god idé. Og til og med så sparer vi lidt penge på det, for det har vi også brug for på udfordringen. Så vi kommer der om søndagen kl. 7 om morgenen i hele landet. Og det vil så sige, at der kan man jo altså sidde og spise rundstykker og samtidig læse i udfordringen. Nå, lad os se, hvad har de her til i dag søndag. Fordi søndag har man som regel lidt bedre tid til at læse den end torsdag. Ja, og der kan man også forberede sig til søndagens tekst, også kirkegang og så videre. Ja. Så kan man jo gå i kirke, og måske har de den liggende hen i bogsalget i kirken også. Det håber vi, der er mange kirker, der vil gøre, eller ude i våbenhuset, hvis det ikke er en frikirke, hvis det er en folkekirke. Og så håber vi, at måske nogle af Christoffers læsere, som ikke får deres avis om søndagen, det kan være, at de så har lyst til at prøve at have udfordringen og se kristendommen fra en lidt anden vinkel end det, de normalt ser Christoffer. Så vi prøver noget nyt. Ja. Ja. Men herfra, der tror jeg bare, vil sige rigtig glædelig jul. Ja, glædelig jul. Til alle vores læsere og seere. Ja, og glædelig jul til dig. Tak.